hele det startede for cirka 35 år siden. Der havde jeg en drøm. Mine øjne var dårlige, og jeg fik noget behandling på dem, og jeg var bange for at miste mit syn. Der kom Jesus til mig i en drøm, og han sagde til mig, jeg vil aldrig slippe dig og aldrig forlade dig. Så er der jo gået 35 år, som sagt, og her sidste år, der blev jeg ramt af kræft i underlivet. Jeg havde mange års behandling i udsigt ifølge lægerne, og jeg var selvfølgelig enormt bange. Jeg fik kemobehandling, jeg blev opereret. Gud passede på mig hele vejen igennem det. Og hen sidst efterår, der var der pludselig intet at se på scanningen, på trods af alle odds. Jeg var stadig bange, og så en eftermiddag, hvor jeg sidder hjemme i vores sofa, så kommer Jesus igen til mig og siger, har jeg ikke sagt en gang, at jeg slipper dig aldrig og forlader dig aldrig?